Den følgende øvelse er et 3 minutters åndedrætsrum. Så vi starter med at sætte os godt til rette i en behagelig opret stilling. Vi bringer opmærksomhed til det nuværende øjeblik. Til det, der opleves i kroppen. Til de lyde, der er omkring os. Og til de tanker og følelser, der er netop nu. Følger det, der er, fra øjeblik til øjeblik, uden at vurdere eller kritisere, men blot registrere det, der er, fra øjeblik til øjeblik. Ret nu opmærksomheden på åndedrættet. Læg mærke til det åndedræt, som er der hele tiden. Uden at forsøge at ændre på det, men blot registrere det åndedræt, der nu engang er. Vi kan betragte åndedrættet som et anker. Et anker, som giver os kontakt med det nuværende øjeblik. Og hjælper os med at rette fokus på det, der sker lige nu, fra øjeblik til øjeblik. Ret nu igen opmærksomheden ud i hele kroppen. Vi kan forestille os, at vi trækker vejret med hele kroppen. At når luften strømmer ind igennem næseborene og ned i lungerne, den fortsætter ud og fylder hele kroppen med luft. Og at vi tilsvarende ånder ud fra hele kroppen. Og at vejrtrækningen på den måde hjælper os til at undersøge de fornemmelser, der er i kroppen netop nu. Om et øjeblik er øvelsen slut. Og vi kan nu vælge at bringe den ro og det fokus, vi netop oplever, med ud i de næste øjeblikke og resten af dagen. Så tag nu 3 lidt dybere indåndinger og åbn derefter øjnene og kom til stede. Og derefter er øvelsen slut.